Vi er taget til Thy, vi er taget til Hanstholm, og jeg står nu ude foran Hansted Kirke. Inden bagved i kirken, der sidder Finn Fejland og venter på mig, og når jeg kommer ind i kirken, så vil jeg spørge Finn Fejland om, hvad han vil prædike om på søndag. For det her, det er præstens værksted. Velkommen til. Finn Fejland, tak fordi vi må komme og besøge dig endnu en gang. Det er kun dejligt, de kommer. Og nu er vi jo i Hansted Kirke, men jeg ved, dit pastorat er faktisk en smule større end det. Hvor mange kirker har du under dig? Vi er to, der har fire kirker. Kirken her i Hanstholm hedder som sagt Hansted Kirke. Der er et par tusind mennesker. Så har vi Klitmøller lidt længere nede af kysten. Det er det, vi også kalder Cold Hawaii. Det er det, de holder verdensmesterskaber i windsurfing. Og et andet lille sogn, Rea, som er sådan en bundelandsby, en lille smule indlandet. Og så har vi Viksø, som er et sådan en lille mikrosogn med 86 folkekirkemedlemmer. De har også deres egen kirke og deres eget menighedsråd. Så det er faktisk en meget sammensat menighed, du har. Ja. Og vi skal jo snakke, som vi plejer, om den kommende søndagstekst. Mm-hmm. Og det er den til 23. søndag efter Trinitatis. Og jeg ved ikke, om du lige kan prøve at forklare, hvem finder på de her navne til søndagene? De er jo meget, meget gamle efterhånden. Og det er jo et fænomen, der stammer fra, da kirken fik sin organisationsform. Der var latin fællessprog i Europa. Og Trinitatis, det er bare latin for treenighed. Og søndagen efter pinse, hvor vi har fejret både jul, påske og pinse og har hele treenigheden, så havde det, den hedder treenighedssøndagen. I gamle dage hed det hellig trefoldighedssøndag. Men nu hedder det altså Trinitatis søndag, så nummererer vi alle søndagen efter. Og på søndag er vi altså kommet til nummer 23. Så hvis det lyder lidt fremmedartet, de her navne, så er det altså fordi, det stammer helt tilbage fra kirkens allerførste tid. Ja, det er så. Søndagens tekst, hvad er det for en tekst, vi møder der? Ja. Det er en affære, som udspiller sig omkring templet. Jesus sidder sammen med nogle af sine disciple og lægger mærke til, at folk lægger penge i deres indsamlingsbøsse. Eller en blok, som det hed dengang. De samlede penge ind ved templet, og noget af det gik til driften af templet og gudstjenesten og offertjenesten, og noget af det gik til fattigforsorg. Og rige og fattige lægger forskellige beløb i, og så lige pludselig lægger Jesus mærke til, at der er en fattig enke, der lægger sådan to små mønter i, altså et par øres værdi, stort set ingenting. Ho, siger han, hende der, hun er den hele dagen, der har lagt mest i. Og det siger, at jo store spørgsmål, så hvad alverden han snakker om. Han kan da se, hun har læst ingenting i. Ja tak, sagde han. De andre, det var rige folk, der gav deres overskud. Det betød ikke noget afsavn for dem. Men det der, det var alle de penge, hun overhovedet ejede. Så hun har ydet et personligt afsavn for at give noget. Så i en vis forstand, så har hun givet meget mere end dem. Og det er det der teksten til på søndag. Det er søndagens tekst. Ja. Og i din prædiken, hvad vil du tage udgangspunkt i den lidt sjove historie, må vi kalde den det? Ja, jamen jeg vil starte med at lave en sammenligning med vores skattesystem. Fordi på den måde, i det perspektiv, der har vi jo et bibelsk skattesystem her i Danmark. Fordi hvis ikke man tjener ret mange penge, så skal man ikke betale så meget i skat. Hvis man tjener mange penge, så skal man betale mere i skat. Og hvis man er rigtig stinkende rig, så betaler man topskat, så skal man betale meget høj procent. Og det er jo indrettet efter det, Jesus talte om der, at ens gaves værdi, den afhænger jo af, om det betyder noget for en. Så altså det, du siger, det er, altså det skattesystem, vi har hjemme, som hedder det progressive, tror jeg, det hedder skattesystem, hvor man jo højere indtægt man har, jo mere procentvis af i skat betaler man. Det stammer simpelthen tilbage fra denne her lignelse. Ja. Det er lidt morsomt at tænke på. Specielt er det morsomt at tænke på, fordi de godt kan lide at gøre nej af muslimerne, som blander politik og religion sammen. Jeg skal lige have forklaringen på, hvordan det hænger sammen med lignelsen, at vi har det her skattesystem. Jamen det gør det, fordi hvis en rig mand gav en stor gave, og det var en så lille del af hans indtægt eller formue, at det ikke betød noget afsavn for ham, så har han jo egentlig ikke givet noget særligt. Det var bare sådan en grev i lommen, og så fik de løse småpenge. Men hende her, der gav hele sin rørlige formue, hun har ydet et personligt afsavn for at give noget. Så på den måde betyder det, at den, der er fattig, er fuldt, har ydet sit til fællesskabet ved at give et lille bidrag. Men hvis den, som er rig,
skal yde noget til fællesskabet, så skal det være et forholdsmæssigt langt større bidrag. For ellers så kan han jo ikke mærke, at han har givet noget. Men stadigvæk, hvis det er en rig person, nu er Mærsk død, men så kan vi finde en anden rig, vi skal måske lade være med at nævne navne, så betaler de jo stadigvæk et højt beløb, selvom procenten var den samme. Men det er ikke nok, siger du. Det er måske lidt for de overdrivelse frem og forståelsen. Men hvis vi nu alligevel bliver lidt ved politikerne, ja, så kunne man måske sige, at altså sådan en som Mette Bock, som er fra Liberale Alliance, jeg tror, hun vil betegne sig selv som en kristen person. Mm-hmm. Hun går jo ind faktisk for, at vi alle sammen skal betale 40% i skat, uanset hvor rige vi er. Har hun ikke læst Bibelen ordentligt? Hun har måske læst nogle andre steder i Bibelen. De fleste politiske partier kan jo finde belæg for deres politik også i Bibelen. Og Bibelen er jo ikke i den forstand en facitliste, vi kan slå efter i, men vi kan finde inspiration til både, hvordan vi skal tro på Gud, hvordan vi skal behandle hinanden, og hvordan vi skal indrette fællesskabet med hinanden. Og der er det ikke nok at henvise til et skriftsted, men man skal også have en mere overordnet argumentation, både i forhold til det samfundsmæssige, i forhold til Bibelen, ellers bliver det rent pjat. Men er det din vurdering, at det her skriftsted og andre af den slags, der har været med til at forme vores skattesystem i dagens Danmark? Det er nok så meget sagt, at det har været med til at forme skattesystemet. Men jeg tror, det har været med til at forme vores solidariske måde at tænke på et samfund på. Og det er noget andet? Det er lidt mere overordnet, ja. Når jeg vil bruge det som indledning, det her, så er det lige så meget sådan for mine tilhører til at vågne op, ikke? Altså, hvad har han nu gang i den frække slampert der, ikke? Ja, du begynder at snakke om deres skat. Ja, så lukker man måske ørerne lidt op. Altså, det er ligesom meget sådan en appetizer. Og hvad vil det næste trin i din prædiken så være, når du har fået folk til op af kirkebænken? Ja, jamen det vil være, at jeg vil dvæle lidt med det der med, om det, vi giver til et givet formål, om det koster os noget, om vi lider afsavn for det. For eksempel så har vi jo haft nok af de her store tv-gala-shows. Denne gang har det så været Kræftens Bekæmpelse, Knæk Kræften, tror jeg det hed, hvor vi har kunstnere, der optræder gratis, og en masse ting og sager, og folk kan indtelefonere og sms og samle penge ind på forskellige kreative måder, og erfaringsmæssigt kommer der jo rigtig meget ind, og det gjorde der også denne gang. Sidste gang vi for eksempel havde sådan et stort galashow i forhold til nød i tredje verdens lande, det gav 90 millioner. Vi kunne slet ikke få armene ned. Det var så fantastisk, så gode vi havde været. Hvis vi så dividerer det med 5,5 millioner danskere, så er det sådan cirka 17 kroner i gennemsnit per dansker. Og så er det lige pludselig ikke så mange penge, kan jeg næsten høre din pointe bliver. Ja, så er det faktisk ikke ret mange penge, så er det faktisk et rimelig nære bidrag, fordi der er nogle danskere, som lever i, særligt de her år, men med en meget, meget, meget stram økonomi. Men der er også mange danskere, som lever nogenlunde upåvirket af krisen. Og så kan man sige, det der gennemsnit på 17 kroner, det er jo egentlig ikke særlig imponerende. Det er jo fantastisk at få 100 millioner til et godt formål. Det skal vi ikke rynke på næsen af. Men vi skal på den anden side heller ikke blive alt for begejstrede over, hvor fantastisk, vidunderligt, gode, gavmild vi er som nation. Fordi vi har kun givet som de rige mennesker, som Jesus talte om. Vi har kun givet vores overskud. Det er ikke noget, der har betydet afsavn for os. Der kan være nogen enkelt person i indsamlingen, som har ydet afsavn for det, de har givet. Men det er ikke på gennemsnitsbasis, der er det ikke sådan det helt vilde. Jeg fornemmer, at folk de begynder at vågne op. Hvis de ikke vågnede op der, hvor de fik at vide, at de skulle betale mere skat, så vågner de nok op her, hvor de får at vide, at de skal altså til at give noget mere til de fattige, fordi 17 kroner per indbygger er ikke nok. Det er faktisk ikke ret meget, nej. Og det er jo et spørgsmål, hvor meget man skal stramme den. Hvor meget kan man stramme skruen, inden det knækker over? Og vi giver jo også alle mulige andre steder. Vi betaler jo rent faktisk skat, og vi gør jo dit, når vi gør dat, og vi har ikke kun en indsamling, vi har også alle mulige andre indsamlinger. Hvor ender din prædiken så henne, når nu du har fået folk til at og betale mere? Ender det ud i noget, eller er det pointen i sig selv, at vi skal betale mere? Det ender ud i en snak om tro og gerninger. At det centrale i kristendommen, det er, at vi skal elske Gud, og vi skal elske vores medmennesker som os selv. Og det begynder i det med næstekærligheden her.
Men det slutter i den der balance imellem, at vi skal gøre noget godt for vores medmennesker, men Gud gør altså også noget godt for os. Og vi kan jo aldrig gøre nok, altså bare se, hvor store problemer der er, bare lokalt, hvis vi for slet ikke taler, hvis vi går ud på det globale plan. Vi kan aldrig gøre nok. Og det er jo det, der i kristens sammenhæng, der hedder, vi kan ikke frelse os selv. Vi kan ikke leve et perfekt liv og gøre alting rigtigt og give tilstrækkeligt meget hjælp tilstrækkeligt mange mennesker. Men det er faktisk heller ikke det, Kristus forlanger af os. Han forlanger, at vi skal gøre noget, vi skal gøre en indsats. Og så er det, han siger, og så skal I tro på mig. For når I tror på jer, når I tror på mig, så får I Guds skrivelse for resten. Så bliver I frelst ikke af jeres gode gerninger, men I får lov til at få opstandelse af evigt liv i paradis. Fordi jeg forærer jer det. Jeg giver jer det som en kærlighedsgave. Så sådan som jeg hører dig, så holder du altså fast i, at de skal af med nogle flere penge, kirkegængerne. Men samtidig så kan de aldrig komme af med nok penge i forhold til, hvad de burde. Og så hvis de alligevel ikke kommer af med det, de skal, så gør det ikke noget. Eller hvad? Det er lige præcis det, der er det vanskelige punkt. Fordi når vi taler om tro og gerninger, at vi bliver frelst af tro, og vores gerninger er aldrig tilstrækkelige, så kan vi godt ende i en situation, hvor vi siger, så gider vi forresten ikke at gøre noget. Vi tror bare, så vil vi hellere have tilgivelse. Det er ligesom lidt nemmere. Så derfor kan jeg godt lide en gang imellem, når jeg har de her prædiketekster, hvor Jesus taler om, hvad vi rent faktisk skal gøre, så kan jeg godt lide at lade den stå og dire lidt, og prøve at spidse den lidt, for ligesom at holde fast i, at det er altså et både og. Vi får ganske vist det hele foræret, og samtidig skal vi også yde vores bidrag. Begge dele hører med, ellers så er det ikke kristendom. Så 17 kroner, det er stadigvæk ikke nok, selvom Kristus han lægger resten i, hvis vi glemmer at give mere? Nej, jeg synes ikke 17 kroner er nok. Hvor meget skal vi op på sådan her til sidst? Er 35 kroner så nok, til vi kommer i paradis? Det kan vi jo af gode grunde ikke sætte tal på. Og vi kan jo heller ikke undvære de rige menneskers store gaver, selvom det ikke yder afsavn. Jeg tror, at Jesus siger den slags, for at vi ikke skal falde i søvn, men for at vi skal huske på, at vi har altid et ansvar. Der er altid noget, vi kan gøre. Og der er det jo en fin pointe. Den her enke, som giver det her lille mikroskopiske beløb, hun går derfra med en vis selvrespekt. Hun har faktisk også fået lov til at give noget. Og hvis der er nogen, der har hvisket til hende, hvad Jesus sagde, så er hun blevet stolt og glad, fordi hendes lille bidrag hjalp noget. Finn Fejland, det har været spændende endnu en gang at høre dine tanker om, hvordan du kan vække menigheden, når du står på din prædikestol. Og her til sidst, der vil jeg bede dig at læse en bid af den kommende søndags tekst. Du finder den lige frem. Og til jer, der sidder derhjemme, der kan jeg sige, at vi er tilbage i næste uge her i Hansted Kirke, hvor vi endnu en gang skal besøge Finn Fejland. Så kom der en fattig enke, som gav 2 småmønter af et par øres værdi. Jesus kaldte da disciplene hen til sig og sagde til dem, sandelig siger jeg, denne fattige enke har lagt mere end alle de andre, som lægger penge i tempelblokken. Så kom det.